Faktorudrustningsteorien er en omformulering af de komparative fordele. Pointen er, at et land, der har rigeligt af en produktionsfaktor, vil specialisere sig i produkter og tjenester, hvor denne produktionsfaktor er stor. Teorierne om de komparative fordele og faktorudrustningsteorien er gode til at forklare handlen mellem lande med meget forskellige produktionsfaktorer, eksempelvis handlen mellem i- og u-lande. Et eksempel på faktorudrustningsteorien. En dygtig ingeniør, som også er en god mor til et barn på 3 år, hun tjener 900 kroner i timen på overarbejde, mens en barnepige koster 110 kroner i timen. Kvinden er bedre end barnepigen både som ingeniør og som barnepige for sit barn. Men rent økonomisk kan det betales for hende at arbejde 2 timer over, tjene 1800 kroner og herefter betale barnepigen 220 kroner. Et andet eksempel kan også være, at Danmark har meget god landbrugsjord. Vi vil derfor satse på at producere landbrugsvarer, fordi vi her har en omkostningsfordel over for andre lande. Vi har altså en komparativ fordel i produktion af landbrugsvarer. Svagheder. Et land kan opnå komparativ fordel ved at tiltrække udlandsk kapital, ligesom teknologi kan købes. Altså, vi har ikke